Godt. Super. Ja, lige præcis. Men du må jo hele tiden supplere mig, hvis det er. Ja, okay. Ikke også? Der er 2 ting, man kan sige om mænd i København. Det er, for det første har der været ringet utrolig meget ind. Der er nok over 30 nu. Det ringer jo hele tiden. Ja. Og henvendelserne kendes sig med, altså hyppigheden gør, at de faktisk kun har sikret navn på dem, der ringer, så de ringer løbet af aftenen og natten til dem, for at få det udbygget. Men det, der er kommet konkret i bilen, det er eneste 2 ting, der kan siges. Det skal du bare vide. Ja. Resten ved de ikke noget om endnu, for han sagde, jeg har ikke overblik over, hvad folk har snakket om. Jeg har bare sikret navn, telefonnummer og lagt rør på. Ja. Navn, telefonnummer og rør på. Men det er vigtigt, at vi får sagt det med den der Alfa Romeo, ikke? At vi får fortalt historien om, at der er en kvinde, der ringer ind, og at politiet selvfølgelig i morgen vil efterprøve, om det også er rigtigt. Jo, men det skal bare ikke sige, at derfor så vil der kvinde, så er der en sigtendål telefonen. Ej, men du bliver nødt til at sige... Ja, men du kan bare ikke sige, at den skal efterprøves i morgen. Så stærkt Nej. siger man ikke, når folk ringer og siger, det er mig, jeg ringer, men I ringer til med det samme.